Abort er et svært emne, som handler om rettigheder, etik og menneskelig værdighed. Vi har lært, at der findes mange forskellige måder at tænke om abort på. Nogle fokuserer på faste regler om livets beskyttelse, mens andre ser på, hvad der skaber mest lykke og mindst lidelse for flest mulige. Vi synes, at retten til abort er en grundlæggende menneskerettighed, som alle kvinder burde have. Vi mener, at det er kvinden, der selv skal have lov til at bestemme over sit eget liv og sin egen krop. Vi synes dog, at mændene burde blive inddraget lidt mere i den her proces omkring abort, selvom det altid vil være kvinden, der skal træffe det endelige valg, da det er hendes krop, der skal igennem den her proces. Interviewet med Peter Petersen hjalp os med at forstå, at etik ikke kun handler om regler, men om respekt for den enkelte kvinde og hendes situation. Det viste også, hvor kompliceret det kan være at balancere kvindernes rettigheder med fosterets værdi. Statistikkerne over aborter giver os fakta, som kan hjælpe samfundet med at forstå, hvordan abort påvirker kvinder, og hvorfor det er vigtigt at have adgang til lovlig og sikker abort. Alt i alt mener vi, at abort skal være frit for valg for kvinden, og at samfundet skal støtte op om hendes valg i respekt og forståelse.